kommer den direkte bold så op mod Van Verts. Kusk finder mellemrum. Kusk igen. Kusk og det er lidt. Iskoldt listet ind ved fjerneste opstander. OB kvitterer på Fyn. Det var de her områder, han var så eminent til at finde i 13-14, det dobbeltsæsonen, hvor han lavede 17 mål og 18 oplæg. Det er ham, der har været tættest på ved alle OB stødbolde. Øj, han laver en stor fejl. Krøllebyst, og så bliver der dømt frispark. Der bliver dømt frispark, og målet annulleres. OB'erne er ved at sprælle fuldstændig af. Michael Johansen. Der mål. OB får bragt sig foran med 2-1. Det her, det er en stor rodebutik. Jamen, jeg forstår ikke, hvad linjedommeren markerer for i første omgang. Det er Kasper Pedersen over i bagerste område, der får den gelejtet ind bolden. Ja, men det er jo Grydebys, der går forkert af den. Han er travlt med at